Hej og velkommen til S2 Media. I dag skal vi åbne, lave en unboxing. Og jeg har Lars med os. Ja. Og så skal vi tale om, hvad for nogle ting vi skal åbne. Jeg tænker på en hammer. Jamen, tænker mig på en overhængende. En vandepas. Ja, men tror du ikke, hammer virker bedst, det er en vinterpas? Det ville være lidt ærgerligt, hvis den ødelægger papkassen, jo. Det er ikke hvis det er noget, der skal smadre, så tror jeg, det er fint for mig. Det skal ikke. Det er ikke noget, der smadrer i den. Det skal jo være, at vi kan bruge til noget, jo. Jamen, jeg tror, at det er ikke skarpt nok til det. Det kan da godt være. Rammer skal have hårdt nok. Så må vi tror jeg bare, at vi bruger den slags jeg lige fandt. Det tror jeg også. Vil du have jeg åbne? Du må meget gerne åbne. Okay, så tror jeg bare, at vi åbner den her pakke engang, og så ser hvad der er i den. Det er spændende. Så fik vi den åbnet. Så skal vi se, hvad det er i. Er det spændt? Det er spændende, hvad der er i den. Ja, lad os se. Wow, der var faktisk mange ting i. Ja, tak. Lad os starte med den her. Wow, den synes jeg har set før et sted, men jeg kan ikke, det er sådan en film, hvis nogen kender den. Jeg tror, det er den der fremtidsbil, den der bil der. Ja, det sidder frem, eller det sidder. Og der står også Back to the Future. Ja. 226. Tilbage til tiden. Ja, det er den sådan en lille figur. Tilbage til fremtiden. Den er faktisk meget sød, sådan en her lille ting. Okay. Det er hjertet sådan noget. Værsgo. Lad os se. Kan du se Lars der? Det står bare en anden live. En anden... Det er en mand, der er gået op. En, der kan gøre med der offline. Eller online med på. Wow. Og så er batteri bag ved sig. Ja. Det er okay. Klart, at han skal bruge den til at kunne starte bilen jo. Prøv til. Ja. Det er nok en tændknap. Nej, det er der ikke. Nej, det er der ikke sådan nogle lille sommerhedsprodukter der. Nej, det er der ikke. Det er bare sådan noget små... Det er bare sådan en lille plastik. Det er okay, sådan en. Nå, den tror jeg bare, vi sætter her. Vil du tage næste, Lars? Det vil jeg gerne. Hvad er det? Vi tager den anden derefter, men... hvad er det? Der har vi min t-shirt. Det er faktisk fed. Der står... Explosion to Raiden of the... Ja, det er et eller andet falsk med, tænker jeg nok. Men den er fucking fed alligevel faktisk. Ja. Ikke så dårlig. Nej. Nå. Jeg tror bare, du skal lige prøve at lægge bordet der, så må vi lige se, hvad den næste er. Jeg tror, jeg tager de her to ting, så må vi have et badges. Ja. Okay, det er meget godt nok en lille badges ting, hvis vi har fået fat på her. Mhm. Nå, men den her er jeg faktisk mere interesseret i. Hvad er det? Ved, det er. Det er det samme. Tilbage til Future 2 er det. Ja. Hvad er det? Hvis det er fordi mine fingre er så klat i den her. Sådan. Sådan der, så vil jeg gerne op. What? Ej, hvor fedt. Det er faktisk nok en af de fedeste ting, vi har set i en tider. Og sådan et her. Hvor er bladet? Og det er faktisk, det er ligesom hvis du har en model, en premium eller sådan noget. Det er fucking fedt. Hvor er bladet? Ej, hvor er det også? Ej, hvor man kan se. Man kan også se. Også ned under. Ja. Prøv lige at tage den. Der er noget, man kan lige se det i spejlet. Det er det, der gør, så den kan flyve. Ja, det er sejt. Nej, hvad er det? Ej, det er fedt. Og så er der også noget, jeg tror også, man kan se noget i den eller sådan noget, tror jeg måske. Det var noget lige andet, altså. Ja, men alligevel, det er stadig flot, det lavede alligevel. Meget godt lavet. Ja. Og den er vi bare faktisk meget glad for. Så. Ja. Øj, der er mange ting i den. Jeg tror, det handler om alle de ting, vi har fået indtil videre, men øj. Ja, det kan åbnes. Og så... Wow. Jeg tror, det her er en samlerfigur eller sådan noget, hvor man kan samle nogle figurer eller sådan noget. Det er sådan noget. Det er spørgsmål. Det er godt. Det tror vi tjekker ud senere, faktisk. Vi tager den sidste ting, der er blevet fanget, Lars. Det er den her nok. Den sidste ting. Jo, heldig skal den lige bestille. Kan du lige sætte den her op igen, så vi kan se den? Jo, selvfølgelig. Jeg ved, at det her er for noget. Okay, jeg tror bare, vi stiller den bare lige her. Seriøst? Hvad? Det er ikke normalt ske, det der. Der er en knap, tror jeg, det der er. Nej. Ja. Men det er ikke normalt ske, altså det der. Men det er da sej med toget og det hele. Det. Ja. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra, men den ser bekendt ud i hvert fald. Men det er flot. Der står også, hvad det er. Ja, okay, der står... Disenrod Sonic ske. Okay, en Sonic ske. Fra Doctor Who. Doctor Who? Ja, okay, der står faktisk Doctor Who. Det er den der, vi så lige før, vi startede. Så Michael var glad for Doctor Who's tegneseriefilm.
Så hvorfor skulle vi ikke vide det? Det er en spionpind. Skal tænkes. Ja, okay. Eller kan så er det derfor, at det vil være. Ja, vi ved ikke, at det kan noget, men... Det tror jeg ikke. Men kunne også, at det kunne redde mig. Ja, det er faktisk meget spændende. Ja, hvad synes du, hvad for nogle af de ting, synes du er fede, Lars, faktisk? Den her. Ja, det vil jeg også selv sige. Tag den op. Den her er faktisk den fedeste af alle, indtil videre, synes. Ja. Den her. Synes jeg også. Jeg synes, at den her også okay. Den her også. Og ja, okay, så bladet. Vi gennemgår tingene fra hinanden. Men skal vi prøve at se at tælle på, hvor meget, hvad for nogle vi synes som, faktisk, som den her. Hvor meget vil du sige, fortælle fra 1 til 10, faktisk, med den her? Jeg vil også sige 5. Jeg vil også sige 5 for sådan en her, tingest. And tilbage i fremtiden i hvert fald. Jeg vil også sige 5, faktisk. Så lad os tage den næste. Det var den her. Og den vil jeg faktisk give 10, faktisk. Det vil jeg nok også. Fordi jeg vil ikke engang kunne selv lave det her. Også mig. Så den er jeg faktisk også glad for. Og bladet, hvor meget skal vi sige for den der også? Lige en gang hurtigt. Indtil videre kender vi ikke så meget til den, så jeg vil give den en der indtil videre. Det er nok også. Ja. Hvad med t-shirten her? Jeg vil faktisk sige 6. Faktisk. Det kunne være, det var meget ordentligt. Er 6'er til den der? Hvad vil du give den? Jeg tror også, det er en 6'er. Ja, så. Ja, jeg vil faktisk godt lide. Hvis der var sådan en i butikken, vil jeg købe sådan en. Du kan bare rejse derovre, så kan du øbe den. Ja, men okay. Og så den er Dr. Husky. Ja, men den kunne noget særligt ved at give den højere karakter på 9. Det er en meget sjældent collectible item. Hvad? Den kan du ved. Det er en meget sjældent en, den der. Ja. Det er den, han bruger i filmen. Det er sådan en trylleting. Ja. Den er helt vild. Den er meget sjældent, og jeg er eddermame vildt, at vi har fået den. Ja. Ja. Randomplanerede. Ja, vi havde ikke regnet faktisk med. Den skal vi passe meget på. Vi havde ikke regnet overhovedet med en ske og en spiser. Og faktisk vores brug den, så spiser der ske. Vi kan hænge ind, så vi får gjort en anden, som Nikos. Men hvor meget vil du give den for point, faktisk? Jeg vil nok sige 10. 10? Jeg kan vælge sige 9, selvfølgelig, men den er okay i hvert fald. Den er sej, den er unik. Der er intet af de her andre ting, som de her indtil videre og sådan noget. Og der er også en lille postkort med det. Lad os stoppe og hvad så tænker. 3-4-2. Okay, der er også underskrevet af dem, der har lavet det. Mm-hmm. Man kan se underskrifterne på de her to tingester her. De er underskriftet i hvert fald. Andy. Det andet svært er lidt... Ja, det er jo nok det, der står. Men jeg tror faktisk, det var... vi havde også en badges. Jeg ved ikke, at det var den, der sad faktisk i den der. Nej, men der står lucky chest. Og så står all the 2015 time, og så er der bare kiste mere. Så kan man sætte den på sig. Ja, okay, det var ikke særlig interessant. Hvor meget vil du sige for jeg den? Jeg vil sige 2. Ja, det samme her 2. Den er ikke særlig interessant. Bladet er nysgerrig over. Det har vi jo ikke. Ja, men der er faktisk flere ting i den end tidligere, men det finder vi ud af senere. Og prøv at se, hvad der står faktisk. Der står faktisk det her, all the time. Ui, det er faktisk... Det er fandme grunde som eller hate, faktisk. Det får man nok godt. Ja. Men Lars, hvis det skulle kun være en af de her ting, hvad skulle det så være, faktisk? Jeg vil synes, det er den der. Bogen? Det der, hvor man kan få lyttet, det synes jeg er fedt lavet. Ja, det er faktisk fedt. Jeg har de andre bøger, det er sådan nogle pop-up-bøger, men... Hvis I kigger... Der står faktisk noget om skeen her. Der er noget om skeen der. Ja. Time, written up, crossed up, and... Hvis det er der... jeg tror, pinden og den hører sammen lidt i det. Der er også noget om... Ja, det ved jeg godt. Men det er derfor, jeg tænker, at de hører sammen nok så. Ja, det tror jeg faktisk også. Så hvordan det fungerer lige med den der, det tror jeg, vi finder ud af senere i hvert fald. Det tror jeg også. Men indtil alle de ting, vi har fået... nu er jeg så glad for, at jeg ikke slog med forhammeren i hvert fald alligevel. En almindelig hammer. Ja, men jeg havde endelig fået lyst til at bruge en forhammer. Nu i denne tidspunkt. Jeg kunne ikke få lov til at gøre det hjemme. Jeg kan bare gøre noget alene hjemme. Men det er en anden snak. Ja. Nå, vi vil sige i hvert fald mange tak, for I så med i hvert fald. Ja. Så jeg vil sige hej.